Every day I'm shuffling. Tusind tak, fordi I var tålmodige og så med hele vejen herhen til. Som I kan se, super, super fed aften på Crazy Daisy. Jeg snakker med en af ansvarshavende daglig bestyrer. Kald det, hvad jeg har lyst til. En af mine gode makker, Nikolaj. Og han fortalte faktisk, at vi havde taget 400 mennesker igennem klokken kvart over 12. Så det må skulle siges at være rigtig, rigtig gode tal at lave. Og hammerfed stemning i sidste ende, er det jo egentlig det. Jeg i hvert fald betragter det som vigtigst, det er, at man bare har en fed stemning. Og at de så samtidig også er heldige, at der er mange folk inde, jamen det giver jo også lidt penge på livsne på det, som man siger. Så tak for nu, tak fordi I kiggede med. Husk at subscribe til vores YouTube-profil, youtube.com/loudproud.dk. Let at os på Snapchat, Louis Privat. Og så husk selvfølgelig at give os like på Facebook, som hedder facebook.com/loudproud.dk. Tak fordi I så med. Peace!